Startet som en hobby, men nu det er sgu mit liv. Jeg kan ikke finde på andet, jeg er aldrig blevet bandet. Jeg bor ikke på landet med mig, der hacker sandet. Jeg stener bare derhjemme og gamer den igen. Og tæmmer jeg i spillet, så henter jeg der kæppen. Laver ikke andet end at se over hækken. Du må forstå, det slik, der er i sækken. Filmer så meget, at jeg faktisk laver flæk. Det kan være svært at finde på idéer til min YouTube-video. Når man endelig får dem, så bliver det til en masse video. Bruger min tid på YouTube, begge sand og EU. Bruger min tid på game, jeg gamer sgu da friv. Jeg laver en masse andet, og det er også sjovt. Men jeg elsker at være kreativ indenfor. Bruger min tid på YouTube, begge sand og EU. Bruger min tid på game, jeg gamer sgu da friv. Jeg laver en masse andet, og det er også sjovt. Men jeg elsker at være kreativ indenfor. Oh. Bruger min tid på YouTube. Men livet skal være blandet. Nu er det fikset ind. Ørnen den er landet. Vi får til YouTube. Er ikke helt landet. Det er 10 ud af 10. De øger jeg er belastet. Det virker min sjæl. Og mit liv er ikke så vild. I modsætning mange andre, at de ikke går over mig. Det kræver at være aktiv. Kvalitet er subjektiv. Det er fint med mig. Det er ikke mere end jeg kan give. Det kan være svært at finde på idéer til min YouTube-video. Når man endelig får dem, så bliver det til en masse video. Bruger min tid på YouTube, begge sand og EU. Bruger min tid på game, jeg gamer sgu da friv. Jeg laver en masse andet, og det er også sjovt. Men jeg elsker at være kreativ indenfor. Bruger min tid på YouTube, begge sand og EU. Bruger min tid på game, jeg gamer sgu da friv. Jeg laver en masse andet, og det er også sjovt. Men jeg elsker at være kreativ indenfor. YouTube.